Det er jo en opgave for dig, så flyttede jeg mig med det. Ja, det er det. Jeg er en lille bedre. Altså, du kan bare køre lige det, du regner med. Hvor er det bare... Der er meget vand. Ja, der er meget vand. Ja, det er bare superstørt, sagde jeg noget. Men prøv at give den gas. Den skal slides med bagenden pisse meget. Den er rigtig besværlig. Henrik, han kunne bare dreje rundt i svingen, og jeg skulle sådan... Ja, det ved jeg godt. Han kom flyvende, mand. Han kom flyvende på min, der var.